Ja, kan vi lige gå ud og lege ude på venstre? Jo, lad os lege. Vi hygger. Jamen, vi tabte derude sidst. Jamen, det er fint. Og det gør vi nu igen. Skal bare se, nu hygger vi. Nu hygger vi. Lue, vil du have en venstrehåndet? Lasse, er du med her? Fint. Og med masken der ret fint. Jeg træner meget op og række. Lasse, jeg kommer ind på din højre her. Ja. 2 sekunder. Do you guys want a shields? Are you good tonight, Ri? Fair enough. You won't get it. Nice, Lasse. Du okay, Lasse? Ja, vi står bare. Vi hygger. Ja, too low. Fortsætter bare her. We need a little bit of pressure on the right side of us. Otherwise we can't continue forwards. Kom igen her. Claus, kan vi komme fremad derovre, Læring? Nej, modtaget. Kan du gå over bag ham og presse ham fremad? Let's try. Hvor er det fint, Lasse. Kommer en Ulrik Sierf ind her. Good work, guys. Ja. Very nice, Alex. Sorry. Sehr geil. Lige i pikken. Nice, Dennis. Cocktailpølse. Ja, cocktailpølse. Doesn't kill them fast enough. We can just hit him from the. Yeah. It's a good idea. Take over, right? I can hear you guys. Yeah, that's the reason why we are talking. Darne, veksel. Sorry. Nice try. Dennis, are you still here? Take my place. Okay. Be a hero. Kan vi få en lille smule land, Fremming? Fint. Godt arbejde, Malik. Godt arbejde her. Tommy, vi skal have noget land. Stille og roligt her, så kan vi nemlig ligge presset i centret. Eller i flanken, undskyld. Vi fortsætter bare små skridt her, Fremming. Godt arbejde. Rigtig fint. Malik, du følger med presset her. Pas på dig selv her, bro. Du står hårdt her, Tommy, men det er fint. Pas på danøksen, der er skuldrene, ikke også? Fint. Fortsætter bare lige så lidt frem her, Fremming. Lidt smule frem her. Skide godt. Rigtig fint. Jeg får det halvt skridt højere, Fremming. Kommer jeg på din højre her. Jeppe! Fint. Jeg har den. Morten! Ind her. Sådan her. Jeg bare stille og roligt frem her. Rolf! Venstre sidder Jeppe her. Pointer, kommer lige et skjold ind her. Så skal vi have noget land her, Rolf.
Ja, vi skal have en lille smule frem her, fordi vi begynder at presse på venstre, men vi skal have centret med. Fint. Ej, der er ikke plads. Ja. Kom her. Kom med til bitte. Arm. Anlæg. New lefty. There we go. Don't worry, we have more where they came from. Leg. Thank you, Quentin. Oh, very close. Ja, det vil jeg gerne. Hvis du kan arbejde. Pas på, Alex derovre, ikke også? Godt forsøg, Lasse. Det kan faktisk godt være, jeg kan blive en venstre, Lasse. Du er. Du er også noget range, men... Sorry, Alex. For helvede, Hvide Ulf er tilbage! Jeg har den svært at mærke, men... Vi er løbet tør på venstreholdet. Vi har kun Quentin tilbage. Hvad siger du? Lidt. Her vi går, Quentin. Ja, det er fint, Jon. Du tager bare en lille smule land her, stille og roligt. Ja, tak. Skipper, nu skal du lige passe ned. Fint. Fint. Fortsæt. Keep going, keep going. Come on, you're right. Går du bare fremad her, Jon. Fint. Jon, du er på tårnspødet herovre på min venstre. Løber du ham bare ned her. Fint. Ja, tak. Ja, flot. Og slå de skjoldene, hvis I ikke kan nu. Tak. Men jeg har ikke noget skud på Kristoffer, han er for langt væk. Og så får du selv herfra, ikke? Er du okay, Lasse? God info. Hold dig frem, er du fin? Jeg kan ikke stoppe Kristoffers strike. Nej, jeg ved det. Watch yourself, Mike. Kristoffers gonna get 3 cross strikes on you, then. Jeg har noget, der kan stikke derovre på den side der. Ja, tak. En gang til. Sådan der. Kommer ny Danox ind. Vi kalder flot fyr 4. Fint. Nu kommer du med her. Så fint. Du må ikke kigge på mig, Jenny. Så bliver jeg nervøs. Godt arbejde, Flemming. Ja, tak. Super lækker. Tak. Kom Edonsbød ind her. De står lidt tæt, det er okay. Kommer Tornsbød ind bagved her. Fint arbejde, Flemming. Ja. Har vi et nyt skjold? Overtag min plads her, Jeppe. Jeppe, tag min plads. Arm. Nej, det er fint, det er fint. Fremming, hvis du har muligheden for det, så tager vi noget land her. Ja, modtaget. Bare fremad her. Mike, can you get forward slowly? If it's possible. Ja, Fremming, vi trækker dig ud her, Fremming. En man of Kramer. Tag centret, Fremming, herover til Edgar. Rolf, skridt ind. Mike, step left. Den anden vej. Fint. Arm. Move back, please. Dead, move away. Det skal blive bedre til at lave bygning. Ja. Der var et par steder, hvor... Ja. Men du har han nu til at starte med. Det betyder, at jeg kan starte bagved. Det er rigtig fint. Jeg respekterer, at man skal på toilettet. Det kan jeg godt respektere. Hvis jeg bliver stukket her, Ja. så er jeg våd. Tak, Fremming. Jeg er bare nødt til at gå. Rigtig fint.
Nå. Det er fint. Der er nu 23 ribben tilbage, og ved du hvad? Det er bedst sådan. Det er en del af kampen. Vi kan godt lide det. Jeg vil gerne stå højre flank lidt. Op igen. Men vi stiller os Peter. Fint. Fremming, jeg vil gerne dig et toer her til at starte med. Rolf! Helt op, helt op. Krammer, helt op. Ja. Hvad skal du på skjorterne? Bare så syngsel. Ja. Fremming toer. Rolf, jeg vil gerne dig bagved. Jeg vil have dig til at observere. Krammer. Krammer. Kan jeg få dig til at starte inden? Rolf, prøv at lægge mærke til, hvad han gør med sit skjold, og hvordan han lægger pres på her. Okay? Altså starter du i toren så. Fint nok. Jeppe! Jeg skal dig på venstre side af Fremming her. Nej, overhovedet ikke. Vi er fordi, vi har skræmt Ulfetten her tilbage. Pas på dine skuldre her, også Fremming. File skridt venstre. Hvordan der? Nej vel, ja jo Peter, det er dig. Det er fint. Og hold den stille og roligt. Er det så tydeligt? Den. Rigtig fint, Jon. Ja, tak. Hvad siger du? Ja, tak, hørt. Skal du selv have, Jon? Og der arbejde, Peter. Så er det nu her, Rolf. Rolf. Ja, tak. Tak vejret, folkens. Ej, vent lige lidt. Enig. Fint. Er du okay der, Jeppe? Ja. Og så lidt. Fint. Så gå ned og red den, hvis du kan. Ja, måske. Slap. Watch out, Mike. Tak. Ja, tak. Hørt. I'll take it. Nice! Nej. Jeg føler ikke, at det går sådan super dårligt som sådan, men det er bare... Nej. Vi bliver taget ud hurtigere, end de bliver taget ud. Ja. Ja. Stille og roligt. Fint. Jeg kunne egentlig godt. Frem igen, så sig line op her. Laver vi nogle hurtigere korrigeringer her. Line bare op her. Fint her. Frem, jeg vil faktisk gerne have høj hængsel her, for jeg tror, du kan knække den rigtig godt derude. Så vil du ikke bytte med Fille. Starter du helt ud sammen med Morten her. Og start bag ved Fille. Jon, du kommer herover til. Lige her, sådan der. Fint. Jeppe. Jeg vil gerne dig lige her. Lige der. Så starte med her. Can you literally work where you're standing right now? Sådan der. Morten, du støtter Fremming herude. Vent den tid, du synes er bedst, Morten. We don't have more room to the right to stretch out. Ja. Du fortsætter bare med at observere herovre, Rolf. Så prøv at lade være med at dø hele tiden. Ja. Er I klar her, folkens? Så kører vi! Hvor du se dig, Mads?
Godt arbejde, Fille. Slap for mig. Mange tårnsbid her. Du kommer et halvt skridt frem, Fille. Rigtig fint, Fille. Så er der bare en lille smule land her, Fille. Du må ikke overstrække dig, Fille, men vi skal bare have noget land her. Det gælder også dig, Jon, hvis du kan. Hallo, Lars. Rigtig godt arbejde, Jon. Holder i liv her. Damn you, Lars. Han er en sneaky biggie, ham Thomas Schmidt der. Han er en flot fyr. Jeg ved godt, han er en værre. Du laver et dybt lavt slag her. Ja, lige præcis. Husk at passe på dig selv her, godt forsøg, Jon. Fille, vi skal bare lige spille frem, hvis du kan. Ja, tak. Ja, tak, Anders. Rigtig fint, Fille. Vi skal bare frem her, Fille. Stille og roligt her. Tag bare land her. Rigtig fint, Jon. Halvt skridt venstre, Jon. Jon, halvt skridt venstre her. Kom ind her. Ja, kom. Og så skal vi have land, Rolf. Vi skal have land. Og frem her. Jon, det gælder også dig. Og stille og roligt frem her. Fortsæt. Lasse, har vi mulighed for at komme frem, eller er vi fucked? Fortsæt, Fille. Skide godt. Nej, jeg hører dig. Det er godt nok, det der. Det er godt nok til jazz. Spørg dig selv her, Kramer. Der kommer mange flotte mennesker ind her. Vi har plads her. Vi har plads her. Giv mig pladsen her, Idon. Bare giv mig pladsen. Træk vejret, Rolf. Du gør bare, hvad du kan her, bro. Du har ikke brug for den arm, bro. Kan I komme lidt frem? Ja, tak. Lad os komme lidt frem. Den her. Vi begynder at skrue lidt på den. Sådan her. Skyd godt. Godt arbejde, Rolf. Slap. Så du slap mine bryster. Stille og roligt. Breathe, Mike. Take it. Du kan ind og engagere. Langsomt, men sikkert. Parley. We will accept your defeat. Thank you. Gracefully. Pisse godt arbejde. Hårdt, men godt. Jeg har ikke engang set det så godt ur herude. Ja. Samme opstilling, folkens. Sådan her. Hvordan er det for dig, Fremming, her? Er det okay? Fint. Jeppe, kan du lege med her med Fremming her, og Jeppe, også prøver vi at styrke lidt mere derovre. Man kan ikke være to, der hedder Jeppe. Find nyt navn til ham. Man kan ikke glemme her. Men vores Jeppe må være den rigtige Jeppe. Skal vi ikke kalde ham Paul eller sådan noget? Det her er nu Paul. Jeg føler, at jeg har haft den her diskussion før. Fint. Har vi plads nok? Fint. Så spiser vi dem. Stille og roligt, men spiser pænt. Rigtig fint, Louise. Lav. Vi går meget tilbage her. Og træk vejret her, Louise. Flot.
Det er slag for mig, Jeppe. Ja, du hedder ikke Jeppe, Jesus Christ. Nogen vil kalde dig Søren. Nogen vil gøre det. Yeah, exactly. Mike, you here? Nice. Godt, Lars. Peter, jeg kommer her. Han kommer til at på, det er svært. Jeg beder lidt for dig her, Peter. Nice. Så nu kommer Tornsbød ind igen. Det er sådan set i den her forsøg, det er der. Ja. Har du brug for krammer? Skud Ravn. Der er langt over til Ravn. Med jer? Ja. Nice try, Mike. Fint, Rolf. Kom med halvskridt frem, Rolf. Kan det lade sig gøre? Er du okay, Thomas? Arm. Rolf, vi trækker vejret her. Ja, så skal du gå frem nu. Rolf. Arm. Arm. Jeg kan ikke komme længere frem. Kom. Tobias? Ja? Var det mit... var det min paraderjokke, det hans ansigt? Det er fandme ked af. Det kom bare for sent. Rigtig fint. Lasse, vi prøver lige at smide dig i toeren. Se, hvad der sker. Det er ikke på flanken, vi kommer til at kunne vinde, fordi at vores midte det er ikke fordi, de taber på midten, de bliver bare presset tilbage, så vi kan ikke fortsætte momentum. Nej, men det er god kamp, det er god træning, det her. Peter! Peter! Jeg prøver lige at sætte Lasse i toeren her. Prøv lige at rykke dig en tand ind, så ser vi, hvad der sker. Hej! Er du Lasse? Ja. Det koster næsten hele udsætning at gå igennem. Det er fedt. Det er virkelig god kamp. Ja. Ja. Men det er overhovedet en røst for dem. Altså, de ender så med at vinde. Ja. Vores problem er, at Emil har startet, de trykker vores center sygt hårdt. Så det bliver det. Men det er rigtig god kamp og god træning for os, det her. Giver det mening for dig, Rolf? Super. Lige nu handler det ikke om at vinde, det handler om at træne. Kramer, kan du ikke lige prøve at bytte med Rolf, og så forklare Rolf, hvad du gør? Ja, modtaget. Tak, Kramer. Er der plads til dig der, Peter? Super fedt. Tak. Kom her. Ja, du er her. Super, Rolf. Tak godt, Peter. Vi er okay. Godt arbejde, Rolf. Tornsbød. Kom helt ud højre. Her, kom ind som toer. Slå Mike. Yeah, keep it up, Mike. Nice, Mike. Are you comfortable here, Mike? Good. Vi skal nå land her, bro. Fint, Mike. Hvordan ser vi ud her? Er du okay, Volter? Dejligt at høre. Ser du den derovre, bro? Ser du den side der? Her lige præcis den der. Ja, det er fint. Det er okay. Det er fint nok. Du ser den, det er faktisk det vigtigste.
Fly igen. Her. Mark, imellem. Vi skal lige Jeg er Lars inde. Ja. Breathe, Mike. It's very nice. Skjold ind. Skjold eller skud? Skjold. Undskyld for mig, der sagde forkert. Fint, Mike. Godt. Vi tager lige et halvt skridt frem. Tryk i vejret her, bro. Arm! Nice, Mike. Keep it up. Fint. Halvt skridt, Mark. Keep it up, Mike. Nice, Mike. Jesus, kan du se det dybe? Kan du se det dybe skud på Danielsen? Kom nu! Jeg kommer helt ud! Nej, bare bliv ud. Bliv over til venstre. Bliv. Jeg er helt skridt over. Ja, tak. Sådan der. Så hygger vi nemlig. Det er fint. Vi hygger. Arm. Sorry. Jeg er nød. Sorry, Jenny. Jeg er klar. Undskyld. Okay. Undskyld. Men bare lige sådan en... Ja, ja. Han var lige han foran mit ansigt. Ja, men det er utrolig ked af det. Det er okay. Bare. Just inside the nipples. Perfect. Okay, Rolf, du prøver at starte ind her. Kramer kommer til at stå bagved og fortælle, hvad du skal gøre. Prøv at gøre det. Hvis du dør, så dør du. Så ser vi, hvad der sker. Nå, I tager højre flank. Vi går lidt væk. Okay. Jeppe. Jeg er der til at starte i toren her. Så ser vi, hvad der sker. Lasse er der. Flemming, halvt skridt højre. Fremming, halvt skridt højre. Fille reserve. Det handler om at bo derinde, hvor det er, de hele tiden føler, at de skal passe på, ellers så dør de. Jeg har lovet lige at give noget feedback hernede. Vi nu skal være en trussel for Søren, ellers får han op. Bliv ved med at pakke her, så får du ikke den her. Jeg kommer her. Skjold ind! Jeg skal ikke kalde på den, nu bliver jeg bare nødt til at se den. Ja. Hvor meget højt, Christoffer? Nej, det var ikke din blokade overhovedet, Christoffer. Jeg ser dig. Det skulle da være noget, Shark. Du er nemmere at dræbe, hvis du ikke sidder mig, jo. Har du skud på træerne? Ja, tak. Videre. Og der ligger en kæde gård. Det er mig. Mike, kom ind. Fedt så. Super lækkert så. Læg! Jeg skal blive mere plads. Jon, træk ud! Sorry, Lars. Har du skudt yderst? Nej. Der kommer flere! Ja, tak, hørt. Træk ud. Fint. Herned. Er du træt nu? Jeg er meget.
Det er ikke din parade overhovedet. Nej, der lød Det var- bare der, men Ja. der var 2 gange, hvor min Ja. Må du se, hvor forudset meget det, jeg ikke havde det der. Okay, det lignede ikke, du løftede dit spyd. Det var midt i en skud. Det endte her, i stedet for, at den dykkede ned. Så det var bare det, jeg ville sige. Det virker ikke som parader, nemlig. Det er bare timing. skuddet var for højt. Dine skud ind mod... Ja, sidevind. Jeg kommer til Ja, præcis, det er det, jeg mener. Så jeg var bare irriteret. Ja. Okay, færdig. Det var bare vigtigt for mig at fortælle dig og sige, det var ikke det, der var sådan var. Okay, super. Ja. Super. Det er hårdt. Det er sådan, vi taler, du egentlig. Det er også fucking rigtigt. Samme opstilling, folkens. I was a little higher than I wanted. It's just not scary right there. Tak for det, rammer. Det var hårdt, det der. Jeg har ikke tænkt mig at løbe. Du bliver nødt til at finde... Fremming, må jeg låne dig i toren? Fint. File, du overtager derovre. Det er fint. Det er meget tilfredsstillende, det her. Meget tilfredsstillende. Vi står 4 skjoldbrede her. Det er fint. Morten, bare find en plads, du synes, der er fed. Jon på den anden side af Fremming. Undskyld, Jeppe, anden side af Fremming. Så langt er du heller ikke, Thomas. Okay, det er fair. Jeg respekterer det. Nej, det er fair. Fremad, du op. Ja, det var pænt. Meget irriterende. Du skal ikke skyde mig, Christoffer. Jeg har også the high ground lige nu. Det er the battle in the high places, Christoffer. Det er den vinden, den kommer lige ind i hånden. Arm. Modtaget hørt. Nummer 1'eren. Ja, det er jeg ked af. Tak for det. Der er en Thomas, der kigger på os begge to her. Der er for hårdt, Christoffer. Der er masser at tage af. Ja, men det gør ondt på det. Det er også rigtigt. Vi bløder ego lige nu. Jeg er ikke træt, det er jer, der er trætte. Fremming, yderst. Bare gå foran os, gå foran os. Hallo, take it. Okay, so my ankle was always in shoulder, so if it was coming at your face, sorry. That's not how you phrase that, Mike. Klar. Kan du skyde yderste person, Lasse? Bare lige meget. I'm asking for help, like you told me to. Nice, Lasse. Kirsten her. Kirsten her. Fint. Nice. Ja, tak. God info. Ja, tak. Undskyld. Jeg ser det. Kirsten, er du der stadig? Modtaget hørt. Jeg har et skud på yderste person her. Kan du det, Lasse? Jeg flipper yderst. Ja, jeg ser det. Jeg ser det. Byt mig, Lasse. Byt mig. Jeg er død.
Skal det igen? Godt job. Jeg synes, at Pulses virker meget kontrolleret. Hvordan er de præst? Er de okay? De er pissegode. Vi står lige i vildlægget feedback. De er mega gode. Jeg synes, at Pulses virker meget kontrolleret. De er virkelig nice. De er virkelig nice. Var så let. Tak fordi I vil være vores momenter. Ja, det var så let. Velkommen til onsdag. Lasse. Jeg har lyst til, at vi gør noget dumt, Lasse. Lasse, vi vil gerne lege toer. Vi kører powerflanken her. Rolf, reserve. Hørte du Elias? Nej. Du skal være klar til at skifte linje. Hvor også, eller hvad? Okay. Jeg har modtaget. Det må være næste gang. Ja. Og nu? Fint. Mike, forward! Mike, what the fuck, Mike? Jeg gider ikke engang betale burger, den er for det. Smil til kameraet, fedt her. Ja, det er det. Det har ikke været slukket. Det er et stykke tid nu. Så jeg deler videoen med jer. Det er nogle virkelig... Ja. Vi har savnet jer jo. Nu er vi trætte af onsdagsslås, ikke? Hello, young person. Så gør det her, så bliver jeg til mig. Okay. Først spydet kommer i fødderne. Farvel, Michael! Nice. Ja. No. I don't think... What, do you want to spil? No. Ah, fair enough. You let me know, Claus. I'm here for you. All you. Yeah, we just had a hard time on the right. So now we wanted to see Sanari work, you know. The beautiful work. Hey Svend, du døde! Hvad laver du derude, Svend? Kan du lige vinke til mig, Svend? Schön, Markus! Philipp, hoch mit Drohnen! Hoch mit Drohnen, dann habt ihr die Beine ab. Sehr geil! Tschüss, for fuck's sake! Brug die Tor und spiel ihn und spiel! Lass doch nicht so weit ziehen! Nicht so weit ziehen lassen! Lasst es! Vi vinder nu, boys. Er der plads? Så tager du den bare. Jeppe, du får et skjold på din venstre. Kan du flippe det skjold over egentlig? I højre side? Den anden side? Ja. Ja, bare må godt gå ned. Fint. Mike, can you get a little bit forward, Mike? Nice, Mike. Godt set, Morten ellers. Fint. Godt dækket. Fint. Keep up the pressure, Mike. It's very good. Fremming, bare træk ud her. Bare træk ud. Jeg tror, vi bliver med sammen her. Ja. Thank you, brother. I needed that. Du skal ikke sige mit navn. Ja, det er pænt. Øv dig, Peter. Det er du for vigtig til, Alfred. Ja. Kom så, sikkerhed, Silja. Vis dig, hvordan en rigtig sikkerhed er. Med at tage dem ud for godt. Kom her.
Men det hjælper ikke, det der. Lad os komme med på, mand. Der skal Philip også. Så kommer man ikke så langt. Du må ikke stoppe med at tage land, Fille. Okay, Rolf, jeg har brug for, at du trækker ud af linjen her. Jo, jeg har brug for, at du er lige præcis sådan der. Og så hygger vi. Tak for det, Louise. Godt forsøg. Vi fortsætter bare her. Det er fint nok. Det er os, der bliver skudt i hængslet, men det er fint. Vi skal bare være opmærksomme på det. Jeg har ikke brug for at blive skiftet ud her. Han kan få lov til at gå ud og tage vejret og trække vejret. Holder kraftigt med ravnekamp her. Det er fint det der, Louise. Sorry. Fint, Morten. Bare dig og mig her, bro. Ja, modtaget. Situationer her. Jon, skridt til venstre. Kirsten, højre side af Jon. Jon, skridt til venstre, sådan her. Fint. Og så står du frem her, Jon. Jeg har fuld tillid til dig her, makker. Jeg har hængsler din venstre. Rigtig fint, Jon. Bare fortsæt. Bare tag den land der, Jon. Det er flot, det der. Skide godt arbejde. Du følger bare med, Kirsten. Nice, Morten. Flot. Jeg trækker ud. Giver plads. Fint. Vi fortsætter presset her. Skide godt, Jon. Bare hold den der. Vi trækker lidt tilbage her, drenge. Lidt tilbage her. Ja, modtaget. Vi stabiliserer. Stabiliserer den. Fint. Okay, Mike, breathe. Ja. Kom, Spir. Fint. Quinton, can we get a little bit of land? Just tiny steps forward. Is that possible, Quinton? Yeah, perfect. Mike, I want small steps if we can. Just tiny steps, watch your left. Okay. Der kommer en her. Vi tager noget land her, folkens. Rolf! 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 Yeah, now we're good. Now we're cooking. Veksel, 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 veksel. Ja, nice. Sehr schön. Ud, faktisk. Du er ikke død på et headshot. Det er fint. Okay. Har I plads til at arbejde nu? Har du plads, Jeppe? Fint. Du ser ham i den grønne, ikke? Jeg kan godt se det på dig. Du skal ikke have det sjovt, Esben. Du skal ikke stå derovre og smile til mig. Nice, Jeppe. Pænt. Hvorfor står Asger og smiler sådan? Det er jo sådan, vi har det sjovt og alt muligt. Hey, du skal ikke slå mig ned. Okay, det... Kom her. Ja, sådan. Han missede. God chance for det. Fille skridt til venstre. Flemming, jeg vil gerne have en her. Okay, Fille og Jon. Nu presser vi fremad her. Små skridt, Tom. I need small steps now. We need small steps now, Tom. We just... No. Okay, fair enough. Fortsæt, Jon. Fortsæt med at tage land her, så knækker vi dem, okay? Fortsæt.
Du skal ikke skyde efter mig. Tag min plads, Morten. Tag den. Vi fortsætter her. Flemming, jeg har brug for, at du tager en lille smule land her. Det bliver ikke nemt overhovedet. Mike, I want you on the left here. Just step in front of them. Flemming, halvt skridt højere. There we go. Mike, I just need you to go forward without dying. Is that possible? I will do my best. Thank you. Ja. Vi fortsætter her. Der kommer en skipper. Der kommer en skipper med sikkerhedssele. Det går ned, det her. Keep it up, Mike. Pænt. Rigtig nice. Ja, Quincy kommer ind her. Har vi plads? Fille, kan jeg få dig ud, Fille? Bare træk ud. Jeg har den. Fint. Nice, Tom. Very nice. Okay, Tom, here we go. Now we're having fun, yeah? Now we're cooking with gas. Bare, godt det der, Jon. Bare tag det land der. Pas på den venstre, han er derovre. Hun er en flot, ung dame. Arm. Rigtig fint. Good job, Tom. Keep it up. You don't need that arm. You have two. Jeg bytter med dig her, Jon. Hvad, Jon? Rigtig fint. Thank you, Tom. You're welcome. Alex. Ja, tak. Kom bare her, Asbjørn. Dit flotte fyrtårn. Jeg kan godt finde ud af at snakke. Don't worry about it. Oh, god damn. Ja, Asbjørn. Nu fucking hygger vi. Så knuser vi lige det hængsel her, folkens. Sorry. Ja, sådan der, Jon. Bare fortsæt. Jeg flipper hans skjold her. Er du klar, Jon? Ja, lige præcis. Det er sgu da Michael. Det er ikke forvirrende, vel, Michael? Jesus. Dø, Michael. Keep it up, Jon. Good job, Tom. Keep it up. Jon, skridt højere, Jon. Ja, tak. Et mere. Rigtig fint her. Kirsten på anden side af Jon. Jon, halvt skridt højere. Og så fortsætter vi her. Han er et flot indholdsbud, ham der. Vi fortsætter. Ja, det er fint. Vi fortsætter her. Jon, du tager bare noget land her. Du må ikke stoppe, Jon. Du må ikke stoppe. Keep going, Tom. Very nice, Tom. Fuck you, Michael. Vi fortsætter her. Jeg skal Torbjørn. Tag den. Nej, det er fint. Det er meget, der står i vejen. Ivar! Ivar venstre! En, vi folder højre her. Ja, det er okay, så dør vi bare. Fint. Vi står 5 mand bred, det er fint nok. Mike, you can go in, Mike. Hvem arbejder vi på, drenge? Modtaget. Flot arbejde, drenge. Fint. Nice. Jeg kommer ind i min venstre her, Lasse. Jeppe, du og jeg bytter. Det er derfor, vi har handsker på. Vi dræber yderst her, Flemming. Flemming, dræber yderst. Ja, lige præcis. Fint. Lige præcis. Thank you, sir. Fint. Kirsten! Kom herud, jeg skal bruge dig på Flemmings højre side. Flemming halvt skridt venstre. Og så yderst der, yderst. Og så skal jeg op på den skulder der. Ja, tak, hørt. God info. Se om vi kan arbejde her. Det er en arm. Se om vi kan arbejde her. Jeg kan ikke lade du sige undskyld. Lad være med at holde mig i live. Bare Ja, fint. Okay, giv Flemming den igen. Tag min plads her. Nej, det er en arm, bro. Kom ind. Det er en arm. Skal ikke have det der billige pis. Det var så let.
Ud mod Danøksen, hvis... nej, Nej, jeg dør til Lonnie så. Gå bag mig, Kirsten. Giv mig pladsen. Jeg kan ikke arbejde for et skid. Jeg kan ikke arbejde for et skid. Er du okay der? Modtaget. Ja, tak. Du må komme ind her. Ja, tak. Sådan der. Lige præcis. Kan du flippe yderst egentlig, Flemming? Nej, lige meget. Det er lige meget. Vi gør lige noget fjollet her, Flemming. Jeg tager yderst. Så går du bare et skridt ind her, Flemming. Så ser vi lige, hvad der sker. Så tager vi bare noget land her. Rolf, vi dræber yderst. Fint, jeg har Jones på formen så. Ja, ja. Godt forsøg. Flemming, kan jeg få dig her i toeren? Ja, tak. Hvad sidder du på? Ja, tak. Det kunne være fedt. Fint. Godt arbejde. Jeg bytter en gang herover. Morten ind her. Du tager den der, Morten.